om vi kan træne med en pulskontrol. Kom. Sådan. Og det er kast budbid hen ad gulvet. Værsgo. Holder vejret, mens den er i ro. Og så giver jeg en budbid igen, når den kommer tilbage. Fordi så får jeg en hurtig udløb og et hurtigt hjemløb. Oh. Værsgo. Kom der to budbider ud. Ja, du var heldig der. Var okay. Værsgo. Super dygtig, Milton. Dygtig. Super dygtig, Milton, dreng. Værsgo. Der sad han helt uden, at jeg holdt på ham. Det var så flot. Værsgo. Så dygtig, dreng. Værsgo. Super. Du er så sej. Ja, du er. Sidste omgang. Værsgo. Så fint der. Husker du den af? Sådan der. Super. Det her, det er en rigtig god øvelse, synes jeg. Fordi alt arbejde hos retrieverne, det handler om, at man skal styrke dem i at være i ro, når der sker noget omkring dem. Så jeg synes, at den her øvelse, det er faktisk en af de øvelser, der er rigtig fine til hundevalpe. Den er nem at lave, og hundevalpe synes, det er sjovt, og man får ligesom en rigtig god kontakt. Og hvis I første gang, jeg lavede den her øvelse med Milton, der sprallede han og kæmpede som vildt for at komme fri, da jeg kastede godbiden ud på gulvet. Men det gik, jeg tror, jeg tog tre eller fire godbider, så var han i ro. Og det har han været siden, så det her det er rigtig fint, det her. Jeg er rigtig tilfreds med ham. Det var godt, Milton. Ja, nu skal vi lige over og stoppe filmen jo. Vi skal over og stoppe filmen jo. Det er det, vi skal.